Er du klar? Ja, kom så. Er du klar? Dobbelt A! Woo, yes! Hvor er det egentlig værd? Maja, Anton, vi er simpelthen kommet frem til Norge. Er det Norge, det er? Det er sgu Norge, Anton. Yes! Jamen, jeg sov hele flyturen. Gjorde du det? Ja. Hvorfor er jeg så bleg? Jamen, det er voldkoldt. Altså, det er vigtigt. Prøv lige at se. Anton og jeg, vi har simpelthen hørt, at de skulle optage noget Far til 4-film. Ja, den nye film. Den nye film lige hernede. Ja, og altså, jeg ved ikke, hvor vi er lige nu. Altså, det er lidt... Ej, for satan, der blev jeg våd. Men altså, som sagt, vi har hørt, at Far til 4 lige hernede. Og Albert, han er jo helt vild med far. Han elsker far. Hvad er det der hernede? Prøv at kigge. Maja, vi har kun været i Norge én gang før. Det var sammen på klassetur. Det var 6. klasse eller sådan noget. Det var 6. klasse. Maja, vi er jo ikke i Norge for at opleve ting. Vi er jo i Norge for at møde crewet til Far til 4. Vi er jo i Norge for at få fanbilleder jo. Ja. Hvad er det seje med de seje? Ja. Ja. Er der sindssygt, mand, I bliver sjalu, når vi har mødt dem, mand? Hvad drikker Møller? Hvor er jeg på bordet henne? Jeg gider ikke gå med. Det er virkelig koldt. Tjek på Instagram for helvede. Der er sgu da en grund til, at jeg ved de herovre. Så er det sgu musefaderen. De er sgu lige her. De er lige nærheden. Hvis jeg er ret. Per er der bare, mand. Det er Per. Og Bodil. Tror du, vi kan møde Bodil? Hold da, pas på, Anton. Pas på, Anton. Ikke løb. Hvad sker der? Er det her, I filmer Far til 4? Det er lige præcis her, vi filmer Far til 4. Hold da kæft, mand. Jeg vidste, vi var her, mand. Hvem er det, du er? Jeg er instruktøren. Du er instruktøren, mand! Jamen, hvor er de andre? Hvor er crewet? Vi har crewet heroppe. Og så har vi om et lille bitte øjeblik, så har vi vores to små skuespillere hernede. Hold da. Prøv lige at komme her. Hold da kæft, mand! Der skal vi have nogle af vores skuespillere til at gå over jo. Over den der bro der. Over den der bro der. Det er simpelthen dig, der er instruktør, eller hvad? Ja, det er det. For satan, mand! Jeg mangler bare lige at få at vide, hvad? Hvem er I så? Vi laver for YouTube. Albert og Anton, vi er her for at møde crewet. Det er altså et farligt sted, vi optager i dag, så I skal være, ja. Skal være meget forsigtige. Ja. Og der skal være ro, når vi optager. Det er I klar over? Okay, det skal vi nok passe på. Ja. Yes. Ja, tak. Yes, for satan da. Kom ind, lad. Gem dig for helvede, mand. Vi mødte instruktøren. Og han var pjattet med os, mand. Hvad er det derovre? Prøv lige at sgu da en lastbil. Åh, hold da kæft, mand. Du kan ikke godt lige gå op. Hov, hey. Der står vores udstyr. Nej, vi er i gang med nogle filmoptagelser, så I kan ikke være her. Vi er nødt til at finde et andet sted at gå hen. Okay. Anton, tag lige selfie med den der. Kom ned. Hold da kæft, stor kamera. Så er der sgu da stor kamera. Du har været kvinder, der kommer der. Væk. Okay. Hvem fucking det der var? Så du det var? Det var far! Hold da kæft, mand. Jeg vil bare så gerne have... Skal jeg sige til far, at du gerne vil tale med ham? Ikke, de skal lige optage, så skal vi respektere dem. Ja. Jeg vil gerne tale med ham. Men vil du gerne møde far? Spændende mennesker herude. Kom her. Må vi godt være her? Nej. Jo, det må gerne blive herovre. Må vi det? For en scene, vi skal være med i. Dukker skal ikke være med, hvis han er der. Skal vi ikke være med? Hvad er der gang i? Vi skal sgu da med i crewet, mand. Du skal sgu da ikke sige til, vi skal være med. Han har lige smidt os væk. Prøv at høre, nu ser du lige noget. Hvis du gerne vil tale med far, prøv nu at høre. Hvis du gerne vil tale med ham, så skal du opføre ordentligt. Jeg opfører mig sgu da ordentligt. Det er jo professionelle folk. Professionelle, så er det top professionelle. Og så skal vi bare snakke med far. Du er bare ligeglad. Nej, fordi når du står dernede, så er du fucking ligeglad med det, mand. Nej, jeg filmer jo. Det der skal lige nu, det er, at crewet står hernede og optager. Jeg er jo fandme utilfreds, mand. Jamen, vi er i gang med at optage sig nu, så vi må ikke være her. Vi må gå et andet sted hen. Det er ikke bare et andet sted fra. Er der Anton? Nå, for nogle flere. Ja, okay. Er der en eller anden? Jeg kan ikke være, hvad han hedder. Det er mig. Jeg er også. Nå, gud, det er dig. Kan du så ikke genkende dig? Nej, ikke rigtigt. Hvis ikke du ligner ham, men... Ved du hvad, Anton, kan jeg tage et billede? Tag et billede også to. Hov, det er sgu da Lille Per hernede. Anton, kom. Det er Lille Per, kom. Hej. Så er der Lille Per, du. Hvad så, Lille Per? Anton og... Kender du os? Han kender os, mand. Ej, hvor fedt. Kan vi ikke... Ved du, hvor far er? Far er her ikke lige nu. Jamen, vi skal ikke forstyrre mere, Lille Per. Kom til hånden. Det er en stor overraskelse. Tak for det. Ja. Jamen, det er vi sgu glade for, at vi må. Jeg har en idé. Der er en super fed klatrebane hernede. Ja. Hvis jeg har lyst, Anton, jeg tror, det er lige noget for dig. Jeg er ikke så god til højder. Den er lukket. Hvad? Den er lukket. No entry. Hvor er det der? Jamen så
går vi derop alligevel, kan vi ikke det? Du skal ikke med. Nej, det er ikke noget for mig. Men ja, op på hesten. Du gør det jo. Ja. Okay. Er du sikker? Ja, ja, jeg er fuldstændig sikker. Ja, bare videre. Bare giv den gas. Altså, kommer du? Anton, jeg tror ikke, du skal gøre det. Nej, okay. Det er ikke... Bare lad Albert om det. Ej, du gør det sgu da lige, mand. Ej, altså, hvad fanden, mand? Det er lidt for farligt, det der. Hallo, I smutter sgu da ikke, mand. Anton! Anton! Nå, hvad så, Per? Hvad sker der ellers her på sættet? Jamen altså, det der sker på sættet lige i øjeblikket, det er, at jeg har optaget de første scener over bag. Ja, jeg synes, jeg så ham det over bag lige før. Oi, vil du være, Per? Er det Jordan, hvis jeg lige hurtigt smutter og lige... Det er okay. Ja. Det er okay. Men jeg kan nok komme tilbage. Over på sættet. Jamen, jeg kommer over lige med. Prøv lige på, hvor er han? Yes. Vi ses. Yes. Hej. Hej. Hvad fanden er det der? Hvem er det? Hvem? Jeg tror, Albert har fundet... Det tror nok. Jeg tror, det er søs. Hvad så? Hvad satan? Ah, hej. Vi står lige og snakker med søs. Nå, okay. Ja. Det er noget af, at søs hun er vegetar. Ja, nu er jeg. Ja. Ej, hvor fedt. Ja. Ja, så det er simpelthen dig, der spiller søs. Ja. Kan lige tage billeder af sig? Der er far, prøv at sige hej. Der er så godt i gang i optagelser her. Er det koldt, eller hvad? Så er det virkelig koldt, ja. Ej, øv. Jamen, så vi er i gang med at sminke derinde. Skal du med? Må jeg godt med? Ja, kom nu. Så er vi i gang med søs, der er i gang med sminket her. Ja. Og så har vi Per her. Så Per, man skal altid sminkes. Ja. Hvad hedder det, far? Hvad hedder det? Det er fordi, at jeg har hørt, at du er jo far til 4. Jeg har en ven, der står derovre. Han er lidt generet på måske, om du kunne blive far til 5. Nå. Men hvis du måske kunne gå over og give ham en krammer eller sådan noget, så han bare bliver lidt glad. Jeg lukkede lidt før, jeg gik lige forbi, så var han sådan her. Den er lidt sure, og man tænker, jeg tror bare, du skal give ham en chance. Hej. Du har gang i et eller andet med, at du vil være min far, eller du vil være min søn. Ja. Altså, i film. Kan jeg ikke det, eller? Skal være ærlig. Du er far til 4. Det kan være, at du kan... Altså, hvordan er dine hænder skruet sammen? Kan de arbejde? Der skal laves det her. Jamen, jeg kan arbejde. Ja, jeg skal lille noget hæk. Det er jeg ikke så meget for. Nej, det vil du gøre det alligevel. Siger du lige ja. Skal jeg sige ja? Er det fedt? Ja, det er super. Så er vi der, mand! Yes! Daddy! Daddy Cello! Kæft, hvor bliver det godt, mand! Jeg tror, det er fint nok nu. Hvad? Så bliver der sgu da hygge hele natten! Tusind tak for det. Skal vi tusind tak for det. Det er fint nok. Det var fandme nice, mand. Man. Altså, jeg tror også, han kunne lide mig. Han var der. Det var Onkel Anders, mand! Nej, det er fandme. Ah, okay. Det er ret fint. Du ser så godt ud, mand. Ja, det ligner lidt. Jo, altid ønsker mig sådan en onkel der. Ja. Kan vi kalde dig onkel, onkel Skæg? Skæg, ja. Onkel Skæg, du. Han er skæg. Ja, hallo, mand. Hold da kæft. Ja. Go for it. Tak for det, mand. Jeg tænker på det der med hæk. Kan vi... Okay, det er ikke... Det er faktisk ikke sæson. Giv en nogle karbord, der skal have nogle sten. Være. Ja. Okay. Nu er vi stadig her på sættet, og vi er lige med. You're not allowed to wear this hat on set. Må jeg ikke? You know he's not allowed to wear this hat on set. Ja, ja. Skal, må jeg ikke? Han har lige sagt, vi må ikke have hat. Må jeg tage hatten på igen? No, you can't wear a hat. Yes. Okay. Ja. Okay. Vi løber lige simpelthen, fordi Albert han skal skide helt vildt, og vi har fundet nogle toiletter herovre. Er der toilet? Kæft, hvor lækkert. Skal du skide? Ja. Ses. Kan man lige sidde herinde? Jeg er simpelthen blevet så gode venner med alle skuespillerne og sådan noget. De er så hyggelige, og de er så nice. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om, de bare ikke rigtig kan lide Albert. Han er sådan lidt for meget op i deres ansigter og sådan noget. Vi har lige taget break, fordi det er så flot herude. Ja. Far og Lika. Jeg har brugt en far. Nu er de fuld gang med at optage. Det er onkel Anders, og det er lige her, og det er far. Anton, vi skal lige have en selfie. Ja, skal vi ikke have en selfie? Hvad med mig, Per? Ja, jeg tager en med dig senere. Det gør det bagefter. Skal vi sige det? Ja. Jeg vil gerne have en med ja. Anton.
Hvorfor er det, du ikke kan lide mig? Jeg elsker dig. Det er jo dig, der er stjernen. Jamen, det er fordi, jeg kunne mærke, at Anton han havde brug for ligesom at... Han har brug for noget opbakning. Du kan godt lide mig. Ja, jeg elsker dig. Så, okay, nice. Du kan se, hvordan han shiner, ikke? Det er jo dig, der er stjernen. Ja. Nå, men ved du hvad, jeg bliver sgu nødt til at smutte, for jeg har ikke tid til at stå her og snakke. Ja, okay. Jeg er travlt. Jeg er super travlt. Vi ses, Per. Er det godt? Yes. Hej. Skulle du ikke smutte, Per? Hvad? Så får vi lige noget frokost. Vi får lige noget mad. Lige nu har vi været på sættet i virkelig lang tid, og det er så spændende og sjovt. Hej, hvad er det? Så kan I få lov at komme ud på broen derude? Den er problemet. Ud på broen. Skal vi ud på broen, du skal jo. Det kunne være sindssygt fedt. Hvad siger I? Ja. Hvad? Ja, selvfølgelig. Er det frisk? Jeg tror ikke, du skal. Må jeg lige tænke af? Det er jo bare der stjernen, ikke? Så vi kan ikke miste nej. Skal Anton ikke med? Nej, men vi skal have dig ud på broen. Så jeg skal ud på den store bro nu? Jamen, så stor er den heller ikke. Er I sikre? Ja, jeg er rimelig sikker. Skal du se, der står nogle gutter derovre, som giver dig noget tøj på? Ja. Det er herovre. Hvorfor skal Anton ikke med? Jamen, fordi det er bedre, at han står heroppe og optager. Det er jo dig, der er stjernen, ikke? Jo. Vi skal have dig ud. Ja. Er der bræt derude, der knækker? Ja. Er du sikker på det her, Per? Nej, jeg er ret sikker. Jeg tror ikke, det kan ikke gå galt, det der. Du skal den her hat af. Du kan ikke gå med hat. Så kan Per få den på. Tak. Er han forsikret? Eller hvad? Ved det? Og det ved jeg. Det aner han sgu ikke. Det kan du sagt. Nej, altså, jeg skal ned nu. Ja. Nu er det altså mig, der skal over den her bro. Prøv at kigge, jeg skal over der, mand. Jamen, det er kraftedeme ikke. Per, er du sikker? Så jeg skal gå frem og tilbage, hvis jeg dør, og så skal I vide, hvad gør det for jer. Vild, mand. Ej, det var godt gået. Ja, det var flot. Jeg tror, hvad I skal gøre hele dagen. Var jeg ikke nice? Jeg ved ikke, om jeg tørrede. Per, hvad siger du om mig? Hvad siger du? Jeg er imponeret. Du er mesteren efter det der. Jeg er... Ej, det var godt gået. Jeg har faktisk ikke regnet med, at du klarede. Nu er det mig, Per. Jeg skulle ikke regne med, at du stod heroppe nu. Nej. Det var godt gået. Jeg havde ikke regnet med. Hvorfor havde du ikke regnet med, Per? Jeg tror lige pludselig, så det så sgu mere farligt ud, end jeg først troede. Så sidder vi her med lille Per. Ja. Og ja, hvad hedder det? Er det fedt her i dag at filme sådan? Er det nice? Ja. Har du været ude på broen også? Ja. Så du, jeg var også ude på broen, mand. Det var fandme crazy. Hvad hedder det? Hvor bor Bodil? Har du taget Bodil med? Jeg tror, hun ligger derovre i vognen derovre. Over i vognen derovre? Ja, det er bare dejligt at være her. Ja. Hvem kan du så bedst lide af mig, Anton? Albert. Ja, yeah, yes. Du har ret, det var faktisk med i sommerhus. Kæft, det er nogle ansvarlige badebund, du var på. Kan vi få lov til at snakke med far? Nej, nu må du koste ikke jer. Måste godt. Vi er lege. Skal vi væk? Nu er det nu. Væk. Hvad er det, jeg skal? Kan jeg bare smutte? Kom der væk. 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 Okay. Væk. Hej. Hej. Yes. Yes. Hej. Yes. Så skal vi væk. Så må vi ikke være der mere. De nordmændene vil ikke have os mere, mand. Hvad sker der? Vi har sgu da ellers gået og hygget og haft gode selskaber. Ja, vi har mødt far og Andersen og lille Per. Men vi har haft det alt for crazy her i Norge. Det var så fedt. Og ved du hvad, hvis I godt kunne lide den her video, så smid et like. Yes. Følg nogle kommentarer og ja. Ses vi en anden gang. Vi skal hjem nu. Tak fordi I så med. Og husk, I simpelthen kan se den her film i biografen. Far til 4 på toppen. Yes. Vi har haft det så nice. Yes. Husk at se den. Hej. Hej.